Jeg har annonceret, at vi skal have en dygtig festtaler også. Det er jo Michael Rørt, som jeg har sagt tidligere. Michael, han er næstformand i Lundbeckfonden og mange, mange andre ting, som jeg kommer ind på lige om et øjeblik. Michael, han er uddannet som læge ved Københavns Universitet for nogle år siden. Af hensyn, så vil jeg ikke sige, hvornår. Det kan du selv komme ind på, hvis du har lyst. Han er professor og overlæge på Rigshospitalet på en onkologisk afdeling, hvor han har været klinikchef i en længere årrække. Michael har selvfølgelig vejledt en hel masse unge forskere, unge læger, der lige er kommet ud, PhD-studerende, og stået bag flere doktor, disputatsafhandlinger osv. Og han har, som jeg anførte, siddet i Lundbeckfondens bestyrelse siden 2002, og har hele tiden, det der kender sig, hans virke, har hele tiden været garant for, at også der, at tingene er i orden. Altså med andre ord, når man sidder i en fond, der giver store penge ud, at den videnskabelige forskningskvalitet er i orden. Michael, han er en af Danmarks fremmeste forskere inden for medicinsk kræftbehandling, og det er først og fremmest klinikeren, Michael udråber sig som, er hans vigtigste métier. Nemlig det med, at der skal være god kræftbehandling, og den skal være det, vi kalder evidensbaseret. Det vil sige, der skal være viden for den måde, vi giver behandlingen. Ligesom Nis var inde på, så har Michael været meget fokuseret på gennem hele sit liv, at det skal være tæt kontakt til patienten, de pårørende, og patienten skal være i centrum. Han har ydet en betydelig indsats omkring behandling og pleje og rehabilitering af patienter med kræftsygdom, og han vil meget gerne have, at, som jeg sagde, at behandlingen er dokumenteret, og den bliver udført på det rigtige etiske niveau. I kan bare se, at i den indeværende uge, der har vi haft en 2-3 sager, der gør, at man stadig skal være fremme i beatet. På et hospital, der var der for lange fastetider til børn, der skulle i kemobehandling. Her til morgen, der var det andet hospital i det her område, hvor man har givet alt for høj dosis kemoterapeutikum til patienter med prostatakræft. Så der er hele tiden behov for folk som Michael, der løfter den etiske pegefinger og sørger for, at patienterne får den bedste mulige behandling. Så Michael også være meget aktiv i forskellige organisatoriske sammenhænge med omkring børn med kræft og etik, som vi lige nævnte før, og har været en stærk fortaler for, at det var utilstedeligt, at der var alt for lange ventelister for kræftpatienter. Som andre ord, patientets mand, det er nok det, jeg vil karakterisere Michael som, så har han selvfølgelig også publiceret et utal af fantastisk gode videnskabelige artikler, og har modtaget en række priser. Jeg vil bare nævne en, nemlig onkologiprisen, som han modtog i 2005. Så der er ingen tvivl om, at vi har at gøre med en helstøbt kliniker, den rigtig gode læge, en der både kan forske, vejlede, være i patientøjenhøjde osv. Så det er med stor fornøjelse, jeg giver Michael Rørt ordet til at holde festtalen med titlen Tillykke, du har uddannet dig til verdens bedste job. Michael, værsgo. Hjerteligt tillykke med jeres eksamen. En stor dag for enden af et langt slid. Jeg håber, I får festet, og jeg håber, jeres familie er stolte. I har uddannet jer til verdens bedste job, har jeg kaldt min indlæg. Verdens bedste job, fordi I med stor sikkerhed kommer til at beskæftige jer med meningsfulde emner og ting, der har med selve eksistensens grundvilkår at gøre, med liv og død, og det, der ligger derimellem. I kommer med sikkerhed til at beskæftige jer med ting, der til syvende og sidst kan gavne andre mennesker på mange forskellige måder, og det giver mening. Når jeg kan sige det ret firkantet, så er det, fordi jeg har studeret ret nøje, hvad Dagens Medicin skrev i sommeren 2013 om årgangen fra 1988. Der var 270 læger, der bliver færdige. Og I kommer jo nok til at gå i nogenlunde samme spor, i samme vej, men i en verden, som er helt anderledes end i 1988. Og med en foranderlighed, som indebærer, at det, I nu med meget møje og besvær har proppet ind i jeres hoveder, det er forældet om ganske kort tid. Jeres uddannelse er med andre ord slet ikke slut. Se bare på det formaliserede efteruddannelsesprogram. Den er livslang, og det er skønt og stimulerende, men det er også anstrengende at tænke på. Når man ser på listen over de 270 læger, der blev færdige i 1988, eller ikke færdige i 1988, som blev
jo færdig i 1988 og 25 års jubilæum i 2013, og deres beskæftigelse, så er det temmelig slående, hvor mange forskellige slags job, man som læge kan komme i. Der var over 40 forskellige beskæftigelser i parakliniske og kliniske fag, lægemiddelindustri, administrative organer med meget mere. Det er dog sådan, at hovedparten af jer sikkert, omkring 90%, vil blive beskæftiget direkte med patienter. Og kun nogle ganske få, måske i virkeligheden lidt for få, vil finde vej ind i de mere teoretiske og grundvidenskabelige fag. Og det at have så store muligheder, så mange udfordringer, det er en gave, men det er også vanskeligt. Det giver ambivalens. Det er frihedens tunge ansvar. Et stressudløsende massevis af stressudløsende valgsituationer. Og i stigende grad bestemt ikke altid under de nemmeste betingelser. Det giver mening at beskæftige sig med patienter. Det giver mening at gøre det bedre og bedre. Og en forudsætning for, at det kan lykkes, det er, at alle de mange lægegerninger, som jeg nævnte, spiller sammen. Og at der er respekt og ydmyghed for hinandens kompetencer og nødvendighed. Meget af vores virke hviler på biologisk indsigt. En indsigt, som i disse år er i nærmest eksplosiv vækst. Måske mest takket være molekylærbiologer og cellebiologer og den slags. Sammen med grundvidenskabeligt arbejdende læger, som der jo nok snart ikke er så mange flere af. De bliver overhalet af molekylærbiologerne. Tænk bare på, hvordan man nu kan beskrive det samlede, det hele humane genom. 3 milliarder basepar, 20.000 gener. Og gennemføre sådan en helt genomanalyse på ganske kort tid. Ja, det kan gøres så hurtigt, som det blev skrevet i tidsskriftet Nature, at man snart kan få svar på patientens genom lige så hurtigt som at hive stetoskop op af lommen. Når en sådan viden bliver hurtigt tilgængelig og derved anvendelig i praksis, har vi for en række sygdomme, som for eksempel kræftsygdomme, en helt ny diagnostisk og terapeutisk virkelighed, hvis variation, individualitet og kompleksitet må aftvinge os betydelig ydmyghed. Men det er kun begyndelsen. Gener er koden, udtrykket skal reguleres, og der kommer epigenetikken på banen, et endnu mere kompliceret system, som vi imidlertid også skal få beskrevet. Den genetiske kode er afdækket, men hvordan den reguleres, kontrolleres, bevares og repareres, ja, det aner vi i virkeligheden meget lidt om. Jeg synes, det er tankevækkende at tænke på, at alle, der sidder her, inklusive jeg selv, er startet som en befrugtet ægcelle med vores DNA-kode. Livet består efterfølgende af noget i retning af 10 i 13 eller 10 i 15 celledelinger. Det er der til at blive svimmel over. I den periode bevares den genetiske information, og i mange, mange tilfælde, tusindvis af tilfælde per celle per dag, sker der skader, som skal repareres. Det er ikke mærkeligt, at der kan ske fejl i det maskineri. Og fejlene skal rettes, for det hele ikke løber forkert. Og det er vigtigt at erkende, at der er utrolig meget, vi ikke ved. Vi skraber vidensmæssigt kun i overfladen af et fantastisk, raffineret og komplekst system, som udgør den levende organisme. Den nøjere beskrivelse af mekanismer kræver håndtering af store, store mængder af data på meget kort tid. Også noget nyt. Også noget, der ikke var i 1988. Men muliggjort af IT-udviklingen. Så for at bruge disse data, så må vi også have hjælp, ikke bare for molekylærbiologer, men også for bioinformatikere, datalogere og andre nørder. Til gengæld får vi nu en indsigt, en differentieret indsigt, i sygdommenes biologi. En indsigt, som vil afføde nye former for forebyggelse og behandlinger, med langt større præcision og langt færre bivirkninger, end vi har været vant til, det som med et fint ord hedder personalized medicine. Levetidsforlængelse vil tilvejebringes med bedre forebyggelse og behandling af infektionssygdomme, kræftsygdomme, hjertekræftsygdomme med videre.
Og det er jo til syvende og sidst også målet for mange af de mere grundvidenskabelige arbejdende indsatser. Og håndtering af de mange data i rasende tempo er naturligvis også grundlaget for indsamling og håndtering af data fra diagnostiske undersøgelser som CT, MR, PET-scanning osv., som heller ikke var tilgængelig i 1988. For terapeutiske tiltag som avanceret strålebehandling, robotkirurgi, for konstruktion af individtilpassede høreapparater, pacemaker og meget mere, er også denne datahåndtering af helt afgørende betydning. Holdbare fremskridt kræver ny grundvidenskabelig viden, men denne viden bliver kun til gavn for patienterne, hvis forskningsresultaterne kommercialiseres, og her spiller lægemiddelindustrien en helt afgørende rolle. Målet for behandling er ikke blot et spørgsmål om levetidsforlængelse. Vi vil også gerne medvirke til kvalitetsforbedringer, eller i hvert fald medvirke til at give muligheder for patienterne til kvalitetsforbedringer. Tænk bare på, hvad der er sket inden for de 25 år i henseende til høreapparater, nye linser, kunstige hofter, knæ og skuldre. Ikke nødvendigvis levetidsforlængelse, men klart kvalitetsforbedring. Hvis nye behandlinger og undersøgelser skal blive det blivende gavn, skal de implementeres i den kliniske virkelighed på en ordentlig måde. Og til syvende og sidst er det der, de fleste af jer kommer til at gavne patienterne. Det kræver i stigende grad et tværfagligt samarbejde, ikke bare mellem specialer, men også mellem faggrupper. Og det kræver en høj grad af ydmyghed over for opgavernes kompleksitet og erkendelse af manglende viden. Det kræver klinisk forskning, som er dyr og besværlig, men tingene er nødvendige, hvis vi skal være sikre på at gavne patienterne. Der vil blive stillet krav til jer, nye læger, fra samfundet, fra politikerne og ikke mindst fra patienterne. Sådan var det ikke helt på samme måde i 1988. I stigende grad vil, og det er godt, synes jeg, patienterne blive involveret i sundhedsvæsenets organisering og funktion. Det bliver svært, men det bliver spændende at udvikle, og det kræver en åben og ydmyg tilgang. Og det kræver medvirkning af alle de over 40 forskellige lægeroller, lige fra molekylærbiologen over klinikeren til samfundsmedicineren og den industriansatte. Vi er i den grad afhængige af hinanden, og vi bør prise forskelligheden og måske også uenigheden os imellem. Der kræves intelligente, men også kloge løsninger. Patienternes vilkår ligger lægerne på scene. Det er derfor i høj grad ønskværdigt og efterspurgt, at læger deltager i samfundsdebatten og i det politiske liv. Det har vi ikke gjort i tilstrækkelig grad. Jeg føler og håber og regner med, at I vil gøre det bedre. Tillykke har jeg sagt, I har uddannet jer til verdens bedste job. Og selvom det er rigtig vigtigt og udbytterigt og udviklende, at tage ophold i udlandet, så er det altså, vi lever jo i en globaliseret verden, så er det formentlig her i Danmark, at det kommer til at foregå for jer. Kigger man på årgang 1988, er det egentlig påfaldende så få af de dengang uddannede læger, der nu har taget permanent ophold i udlandet. Og man må da også sige, at vilkårene i Danmark er ret enestående. Vi har travlt med at klage over, hvor skidt det står til med skolebørnens indlæring. Tænk bare på PISA-undersøgelsen. Forskningsvilkår, sygdomsbehandlingskvalitet, men sandheden er jo, at vi på en række områder klarer os ganske fint. Vi er, som det tidligere er blevet nævnt, nummer to i verden, fremgår den opgørelse fra en Scientific American, med hensyn til bioteknologisk innovation. Vi er nummer to i tre i verden, når det drejer sig om at producere kvalitetsartikler inden for natur og medicinsk videnskab. Vi overhaler svenskerne. Det er en svensk omgørelse. Vi har en meget stærk lægemiddelindustri. Fra årtusindskiftet er antallet af ansatte i lægemiddelindustrien i Danmark øget med 61%. I Sverige er den faldet med 47%. Lægemiddelindustrien ejes i Danmark af nogle fonde, som skaffer gode midler til forskning. Og lægemiddelindustrien skaffer gode eksportindtægter. Fondene bidrager i høj grad til finansiering af sundhedsforskning, og det er en rigtig god model. Men først og fremmest så har vi nok verdens bedste patienter.
og bedste landsdækkende register og databaser med en lang historie, som ingen andre lande kan slå. Ikke mindst fordi man var så smart i 60'erne at indføre et CPR-register. Og så har vi i øvrigt, hvad mange måske ikke ved, helt enestående stærke forskningsmiljøer inden for en række globale sundhedsproblemer, som for eksempel HIV, tuberkulose, malaria, vaccinationsforskning osv. Alt det placerer Danmark i toppen, og nu også foran de andre skandinaviske lande i henseende til medicinsk virksomhed. Så det er en fagligt, utroligt spændende verden, der er skabt her i Danmark, og som glæder sig til at tage imod jer og jeres forskelligheder. Vi ved, at I er udvalgte, i hvert fald hovedpartner, som superintelligente fra gymnasieskolen. Men I skal også være kloge og ydmyge, og I må gerne være eller blive lidt fandenivoldske. Ikke helt få af de grundlæggende fremskridt i vores verden er skabt af folk, som gik i gang med noget, som ikke kunne lade sig gøre. I skal hjælpe hinanden som personer og med jeres forskellige faglighed. Det er, som jeg siger, en broget, stor og spændende verden, I skal ud og sætte jeres præg på. Og det er bestemt ikke altid let. Man overmandes ikke sjældent af følelser af utilstrækkelighed og magtesløshed, når man kæmper med de kliniske problemer og gerne vil hjælpe mennesker, der er syge. Og til syvende og sidst er det, I skal. Mange af jer vil ende, eller komme til at beskæftige jer, i det, vi i dag kalder den primære sundhedsvæsen, hvad det kommer til at hedde i fremtiden, er lidt usikker på. Og I har brug for, som jeg siger, molekyler, data, apparatur. Der er krav for politikere, patientinvolvering, IT og hvad ved jeg. Ja, der er nok og ting i spil. Men til syvende og sidst er de fleste af os, inklusive jer selv, klinikere. Og for klinikeren så er kernen det medmenneskelige møde. Møde med patienten, ikke nødvendigvis ligeværdigt, men respektfuldt og følelsesmæssigt engageret. Så derfor synes jeg måske, det var lidt på sin plads her i dag at læse op fra en lille bog, som er udgivet af en læge, som Ivar Østergaard, som har praksis her i jeres område, som var en fremragende læge, har undervist nogle gange sammen med ham, som døde alt for tidligt. Han har skrevet en lille bog, som I burde læse, som handler om den magtesløse læge. Formålet med Ivers bog var at ægge til tankearbejde, fordybelse, modsigelse og diskussion om skismaet mellem en gængs opfattelse af læger som magtfulde professionelle med kontrol over sundhed og sygdom og liv og død, og lægers egen opfattelse som reaktivt agerende leverandør af gode råd, undersøgelse og behandling, men egentlig magtesløse, ofte magtesløse, i forhold til menneskers brug og misbrug af deres krop og sjæl. Det han skriver, læger har ret til at være i tvivl, og de har ret til at kende det. Læger kan ofte føle sig ganske magtesløse og kan med rette indse og være det. Læger skal tiltage sig ansvaret og retten til at reflektere, uden at blive handlingslammet over for problemfeltet, forventninger og realiseringer. De skal indse de uendeligt store forventninger, som skal holdes op mod de praktiske og reale muligheder, med skuffelse og afmagtsfølelse tæt på. Vilkår, som kælder både patienter og læger i de medmenneskelige forhold, som etableres, når virkeligheden slår til og brutalt afslører vilkårligheden i forhold til sygdom og sundhed, livets muligheder og garanteret død. Disse er vilkårene, skrev Ivar Østergaard. Lad mig slutte her med et lille digt af Søren Ulrik Thomsen, som jeg egentlig ikke rigtig ved, om det hører til. Jeg synes bare, det på en eller anden undfundelig måde knytter det jordbundne til det himmelstræne. Træerne vokser ikke ind i himlen, men de vokser ud i luften, som vi ånder, og ned i jorden til de døde, som vi savner. Og det er alt nok. Og så vil jeg slutte med at sige, ligesom man siger i Brønshøj, folk med begge ben på jorden hænger ikke på træerne. Det er Bjarne Røgner. I har uddannet jer til, hvad jeg synes er verdens bedste job. Det bliver spændende,
ud fra de tidligere taler kan vi se frem til, at I bliver nogle rigtig gode lærere. Tillykke med det, og held og lykke.